Skal du tættere på? Kan du komme længere den her vej? Så. Hej, Karoline. Hej. Karoline. Det er hendes bukser, hun vil have sådan nogen. Hun har ikke sådan nogen. Hej. Se ham. Jeg får ikke det du. Hej. Hej. Ja. Se, de bliver helt elektrisk. Er hun sød? Hvad? Det er lige sådan nogle spaghetti, han de slet ikke kan styre. De er søde. Ja, hun er sød. Ja. Hvor det kære. Folk for lidt. Hvor er det på mig, Karoline? Det er babysvog. Det er godt nok babysvog. Hvor er det helt? Og du bliver så happy. Hvad? Ej, hvor er det sjovt. Karoline synes altså ikke, det er så sjovt. Nej, jeg gider ikke mere, Julie. Hvad? Jeg tænker mig. Jeg tænker lidt. Derfor kan vi stadigvæk godt løbe efter hende. Ikke? Ja, det kan vi. Vi skal ordne hende, kan vi. Så. Så. Det kan jo lige blive på ned. Hun kigger ind. Det er lidt fedt. Det er fedt. Det Åh, er sådan en griner. Hun kigger over det ikke på hende. hvor er det bare nysgerrig. Hvad er det?